Risteriet er et kafferisteri, blev stiftet i 2004. Vi har kunder, som handler online. Vi har kunder, som handler i vores detail, og så har vi vores en-gros-kunder, kontorer, restauranter og caféer. Vi kunne se et behov for især kunder, som købte det samme og det samme og det samme. Der fik vi henvendelser fra dem for måske 10 år siden, hvor de begyndte at sige, jamen er der ikke en nemmere måde? Og der begyndte vi så at sætte det her op i sådan nogle meget håndholdte manuelle systemer. Og fandt så ud af hen over tid, at det var ikke muligt at håndtere det, og det var ikke specielt professionelt fra vores side af. Og der var alt for mange risici for, at vi faktisk lavede fejl på kundernes abonnementer. Det kunne vi ikke rigtig byde. Det gode ved Bunzee, det er jo, at vi bruger SmartWeb som webshop, og vi har Bunzee som vores abonnementsmotor. Og det, der var vigtigt for mig, det var, at personalet i vores webshop ikke skulle forholde sig til, om det var et abonnement, eller om det var en ordre, der kom i SmartWeb. De kan godt se det abonnement, men de skal ikke forholde sig til at ind og kigge i et andet system, så det ligger klar til, når de skal riste og pakke om morgenen. Dybest set for os er det bare endnu en webordre. For kunden, der er det jo fantastisk, fordi de har jo mulighed for selv at gå ind og administrere deres abonnement. De kan selv pause det, de kan ændre burne, de kan ændre leveringsfrekvens. Så for os giver det jo en masse ekstra tid, fordi vi skal ikke sidde og vedligeholde abonnementet for kunden. Det her self-service, det tror vi rigtig meget på i Risteriet. Abonnementsdelen betyder, det har jo givet os en meget, meget fast kan man sige, sådan base af omsætning og indtægter, som ligger, og vi kan jo allerede via Bunzee kan vi jo se ud i fremtiden på, hvad er det, vi kan forvente. Hvis man har en webshop, så er det jo lidt afhængigt, hvad kommer der ind i løbet af dag til dag, hvor her der kan vi altså se lidt længere frem i tiden. Overgangen og skiftet fra regnearket til Bunzee har faktisk været utrolig nemt. Vi har så også haft god support fra Bunzee, fra Dimitri, som har været meget hjælpsom til at både at kigge på nye tiltag, hvor vi kunne se, at der var nogle ting, som kunne være smarte at få i abonnementsdelen, men også hvis der var små ting, som vi skulle ændre eller spørgsmål, vi havde. Så det har faktisk været en meget fin oplevelse. Vi er super glade for vores abonnement i dag. Det kører, og det vokser, det er jo det vigtigste. Og jeg tror, det allervigtigste er, at vores kunder er glade for det. Vi kan høre, og vi kan se, at vores kunder fra de 2 eller 3 år, meget vi har købt en Bunzee, at de er jo også blevet vant til, at det er self-service. Og vi har jo lavet videoer inde på vores hjemmeside til at sige, hvordan logger du på dit abonnement, hvordan ændrer du. Så i stedet for, at jeg skal gå ind og forklare dem det, så har vi lavet en video, en guide, og kunderne bruger dem, og de går ind og vedligeholder sig abonnement.